om at komme til tag. Ja, og spørgsmålet kunne så stå her. Og jeg sætter mig så op. Hvornår og hvordan mødtes I? Eller vi. Blev født. Eller også. Ja. Og alt var sådan. Nej, dagen. Og det dagen har mødt det i dag. Der er iskoldt. Og mig og Daniel, der er på hans skole. Min skole. Det er ikke min skole. Hvem er din bedste vens? Min bedste vens held, det er Ditter. Hvad er det? Min held. Og min, det er min mor. Hvad er din? Du skal sige det. Min far. Okay, hvis I skulle gå et sted hen i verden, hvis I skulle gå et sted hen i verden, hvor skulle det så være? Hvor vil du hen? Jeg vil gerne til Tyrkiet. Jeg vil gerne til, jeg vil sige, jeg vil gerne være i USA. Eller New York, ikke? Nej, ikke USA. Jeg mener, jeg vil bare være i Danmark. Danmark. Iskold. Hvor kan være jeres yndlingsfarve? Min lyseblå. Turkis. Det er min. Jo, min. Det er også min. Jeg sagde det først. Nå, nu skal I fandme ikke skændes. Yes. Min er armenfarve. Det er rød. Nej, det ved. Fordi Ja, okay. iskold. Hvad er snivret? Min er pizza. Min er duro. Duro med kebab. Min, det er dudum. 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 Hvad er navnet på din bedste vens cruise? Min er Tobias. Jeg har 3. Må jeg godt sige 3? Ja, du må godt down. Ham der. Og så er der en, der hedder Lukas, og en, der hedder Frederik. Hvad er dine, Daniel? Det er dig, Lukas, Frederik og Helene. Okay, Helene. En pige. Nå, hvis I skulle tage tre ting med ud på en ø, hvad skulle det så være? Okay. Hun ikke kunne leve, altså I ikke kunne leve. Okay, skal jeg starte? Ja. Okay, det er mad. Og man kan sige flere ting. 3. Okay, så er det PlayStation og fjernsyn. Okay, Og så er jeg der vil tage en min, ting af internet. og jeg vil tage mine venner og min Ja, far. og også forældre. Kan du godt sige venner og familie? Jo. Og så min iPad og min telefon. Okay, jeg vil tage venner og familie i en flyver, så man kan komme hjem og mad. Så ikke døde sjov. Nå, ja, okay. Hvad er jeres yndlingsfilm? Oh my god. Yndlingsfilm? Okay, skal jeg? Mine, hvad hedder, ja, I siger lige hvad. Harry Potter. Er det din, hvad er det? Nej, det er det. Når du skal kigge i en kamera. Og Om Ja, du mine skræmmerens datter. Og min er Desperado. og min er nærmeste mor. Hvor lang tid har I kendt hinanden? Os i 8 år, og jeg i en dag. Ja. Ja, en dag. Hvad er jeres drømmejob? Designer. Drømmejob. Jeg har en fandme en god en. Skraldemand. Designer min. Okay, skal jeg starte? Ja.
Jeg har sagt designer til dig. Okay. Jeg råber. Nej, Jo, det er jo den robotter. butik. Okay, min den er... Nej, en money-butik. Det ligger så money, here we go. Det ligger så money, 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 money. Jeg ved ikke, hvad det skal være. Nå, okay. Her. Hvilken af dine yndlingsgyserfilm? Natteslunger. Okay, jeg ved godt, det er Harry Potter. Det er jo lidt gysligt. Det der med de der... Så har jeg også Harry Potter. Ej, det er mega... Nogle gange er det mega gysligt. Ja, nu kommer de der fra... Hvad er jeres yndlingsjoke? Joke? Okay, jeg har en god en. Det er sportigt. Det er... har en god en. Alle kom... fra... hvad hedder det? Jagten. Undtale Peter. Han blev... Nej. Jeg kunne ikke lide Peter. Han vendte geværet forkert. Han skulle sig selv. Jeg har også en. Nej, nu har jeg en. Også i min klasse. Alle børn har over 100 og noget til Camilla. Hun troede det, men hun var... Okay, dum. Nej, Jeg har en. jeg er iskold. Det er den største joke. Nej. Ej, det er det fedt. Ej, den største. Hvorfor kunne Bo ikke spille fodbold? Det er fordi han blev fældet over græsset, og så klør det. Nej, fordi han havde for store sko. Der er gået 7 minutter. Så er der... Har din bedste ven nogensinde blevet mobbet? Ja. Ja. Måske. Okay, er din bedste ven bange for noget? Nej. Det ved jeg ikke. Ja. Jeg ved godt, hvad Freja er bange for. Edderkopper. Og selv på den der Tivoli-tur, så er der... der kommer edderkopper! Der kommer edderkopper! Ej, gider fandme ikke at prøve. Der er lige noget i elastikken. Nå, Den er væk. ja, det var så alle de spørgsmål, der var. Ja, vi slutter nok den her video af nu. Og I meget gerne følge mig på Instagram. Ja, og mig på Facebook, og jeg hedder Anton Bram. Og dig. Facebook, ja. Jeg hedder Danma134 på Instagram. Vi ses bare næste video så. Ha' det som ser ud af helvede til.